Hej YouTube. Vi skal spille CSS. Når Emil han gider at komme ind. Det gør Emil. Ja, jeg er i gang. Og hvis I tror det er min computer der lægger så grueligt i CSS, så er det ikke mig. Ellers er det ikke min computer, det er serveren. Den er lidt bagud, men det var lige den eneste server der ikke var nogen inde i. Går bare og venter på Emil. Ja. Sådan er det bare. Og jeg skal have min mikrofon ned til hovedet. Og det vil være pisse smart, hvis jeg lige gør det. Ja, for nu kan jeg bedre høre dig. Kan du også bedre høre mig nu? Nej, det bliver lidt dårligere. Okay. Hvad med nu? Ja, det er fint du. Mathias. Ja? Du starter lige forfra. Hvorfor? Fordi det blev en dårlig start. Man skal ikke starte op, men kan du høre mig nu? Er jeg god nu? Jeg vil gerne være. Okay, så tager vi. Hej YouTube. Hej YouTube. Vi spiller CSS. Ja, det er pistols. Og vi tager 5 runder på hver time. Ja, det er pistols only. Og serveren lægger helvede til. Ah, det gør den ikke. Og det er pistols only. Det er pistols only. Det er stadig pistols only. Den lægger røv meget. Er du syg? Ah, det går nok. Okay. Ej, jeg faldt ud over Mathias. Fuck, den lægger. Nej, hvad? Det er sagt med sygt, den lægger, man. Og ja, Emil, han er pro til Counter-Strike. Er røv dårlig. Det er kun fordi serveren lagger, jeg dør. Ej, fuck it med dobbeltpistolen. Jeg så Lækker. Så er det sidste runde på det her team for mig. Fuck, det er fordi du har så pikke mange skud, mand. Hvor mange liv havde du? 75. Så skifter vi team. Nu får du bare endnu mere på. Oh fuck, I can hear you, but I don't know where you are. I can't like this. Ej, Emil! Vi må ikke plante. Ja, det må vi da. Ej, det må vi i hvert fald ikke. Ja, det må vi. Nej, det må vi ikke. Jo. Det magter jeg ikke. Oh my god. Sidder der bare dernede, din lille kamera. Kæft, det var ringe, Mathias. Du må ikke plante for nu af. Jo, jeg må. Nej, jeg må give Jo, ikke jeg må. så. Nej. Du må sætte mig ikke. Spiller du med sounds? Det kan vi godt sige. Det kan jeg ikke. Kan jeg sætte det gør i hvert fald. Jeg har ikke en skid sounds på. Ej, jeg har kun lidt. Ej, jeg spiller med sounds med mit nye headset her. Jeg har fået mit headset tilbage fra reparation. Og det er bare lige så dårligt. Kun 4 uger. Kun 4 uger. Bare rolig. Og nu lægger serveren der ikke så meget mere.
du man kan bare høre dig. Ja, men jeg magter altså ikke... Okay, Emil, nu skal vi stå og fortage og skyde på hinanden. Seriøst? Ja. Det gør jeg ikke. Svær. Nu overgår du det. Jeg kan høre, hvor du er. Jeg kan jo ikke høre, hvor du er. Du siger, du ikke spiller med særlig meget sounds. Du kræfter med klam, du er. Nu skal vi stå og skyde på hinanden fra tag, Emil. Det vil være meget hellere. Ja, okay. Godt, Mathias. Jeg har bare autopistol. Aha. Hvor er med dig, mand? Jeg vandt. Det sagde på en hurtig pistol, jeg har, hva'? Fuck, Mathias, han skal altid snyde, når han taber fucking stort. Gå nu væk. Emil, vi har spillet 5 runder. Ja, jeg ved det. Ja, så skrider på den team guitar. Skrid nu med dig. Emil, skrid med dig. Det er lige, jeg skød dig. Så skal lade være med cheat, Mathias. Hvad? Så skal lade være med cheat ved at bruge alle mulige andre våben og sådan noget. Det gør jeg heller ikke. Jo, du gør dit svin. Jeg har sagt mig aldrig nogensinde cheatet. Der gjorde du det igen. Jeg kan se, at du har en scout. Nej, det har jeg i hvert fald ikke. Jeg ved ikke, hvor hæftig sådan en scout er, men... Havde du overhovedet en scout? Nej, det havde jeg ikke. Jeg gættede bare. Fuck, serveren lækker, man. Helvede til den der. Show me how lying, get a fasting or... Hvorfor er du hjemme igen? Hvad? Hvad, mor? Vent. Emil? Han slukkede lige sin mic. Han skulle sikkert lige snakke med sin mor om et eller andet. Who knows? Emil! Ej, fix det nu, mand. Emil, din mic. Kom nu videre, Emil. Vi optager for helvede. Jamen, jeg skulle lige snakke med Emil, fix MP5. Ja, det glemte jeg lige. Klamtart, mand. Kom her, jeg vil have et frikill. Nej, det var fordi du dræbte mig jo med... P90. Ja. Ej, det gjorde jeg fandme ikke. Jo, det gjorde du. Har du noget bevis? Der er jeg. Hvorhenne? Jeg afspiller bare videoen, ikke? Hov. Du må undskylde. Punkt, bitch. Høja. Dit svin. Easy. Du bruger bare så meget VH, det er så sikkert at se. Jeg er bare god til spil. Ej. Hvor lang tid har vi optaget? Det ved jeg ikke. Jeg fik et chok. Emil. Jeg kunne også se, at du brugte måske lidt andet end din der pistol der, som vi havde aftalt, ikke? Du kan da godt se en pistol. Jeg kan godt se, at jeg skal have 2 free kills nu i hvert fald. Ja, du kommer bare.
Hvor lang tid har vi optaget? Jeg ved ikke, jeg har ikke taget tid. Ej, fact. Nå, jeg tror vi stopper nu. Nej, vi tager lige et kill mere. Nej, det gør vi ikke. Vi ses klokken YouTube. YouTube.